Das immer. Doing the Lily. Vier oder sechs oder so. Das ist gut. Oh, da ist der Flieger her.
Og du flyver ned. Nå, ja. Jeg kommer tilbage til dig. Der kommer fødder. Han kommer lige bag dig. Jeg er flottet. Lad os flyve. Væk. Mod det hvide hus. Eller mod den lånskat, der er dernede. Der. Hvad siger du til det? De flyver efter os. Der spiller hernede. Og jeg tog noget væk. Jeg er på vej rundt. På den lille ø der. Og der spiller der. Nej, der. Nej, jeg er lige bag ved. Finish on that. Jeg har fyrt det der splash. Ja. Fuck. Jeg tror også, der var noget godt løb dernede.
Angriffsfall vor High Ground liefern. Busters. Og de løber rundt derovre på den anden række derovre. Ej, men der er nok lige løbet ned om på den anden side af banen. Han kan godt blive tvunget frem her nu. Jeg tror bare, at lige snart vi kan se dem, hvor vi får begyndt at skyde efter dem, inden de kommer tæt på. Og han kommer flyvende lige mod os. Han er 110 i damage. Hvordan er her? Det er hernede. Åh! Oh. Jeg er fandme lige på det nemme sted til. Han flyver. Squats. Shit, det var et crazy spil det der.